Godt. Endnu en gang velkommen til webinaret Skab jobsøgningsmaterialer, der arbejder for og ikke imod dig. Jeg gætter på, at du er her, fordi du enten er jobsøgende og måske har ramt en mur i forhold til at få jobsøgningsmaterialer, der virker og komme til jobsamtaler. Eller måske sidder du bare lige nu og overvejer et jobskifte og kunne godt tænke dig at springe direkte til jobsøgningsmaterialer, der virker. Det her webinar er til dig, der er træt af at få afslag i din jobsøgning, som ved, at dine jobsøgningsmaterialer ikke helt er gode nok og måske mangler en kærlig hånd, som har ramt en mur og mest har lyst til at give op, og som bare gerne vil have jobsøgningsmaterialer, der virker. Hvis det er noget, du kan genkende, så skal du vide, at du er landet det helt rigtige sted. Så sænk bare skuldrene, læn dig tilbage. Jeg lover, at du får værdi for den tid, du bruger her hos mig. I dag skal det nemlig handle om dit CV og din ansøgning. Det er 2 dokumenter, der er svære at komme udenom, uanset om du søger traditionelt på opslåede stillinger, om du søger uopfordret, eller du søger igennem dit netværk. Alle vil i sidste ende som minimum have et CV, og så er det altså vigtigt, at dine jobsøgningsmaterialer arbejder for og ikke imod dig. Derfor handler det her webinar om de 3 ting, du skal og bør arbejde med, så du får skabt det perfekte match til den stilling, du vil søge. Men først får du lige lidt mere information om mig. For hvem er det lige, jeg er? Mit navn er Mia, jeg er karriere- og arbejdslivskonsulent, og jeg har de sidste 3 år hjulpet flere 100 jobsøgende med at få skarpe jobsøgningsmaterialer. At skabe skarpe jobsøgningsmaterialer har ikke altid været noget, jeg har haft let ved. Jeg har også været ledig, og jeg har kæmpet med afslag, så jeg ved, hvor hårdt og frustrerende det kan være. Men jeg knækkede koden, og derfor er det blevet min mission og passion at hjælpe andre med også at knække den. I dag hjælper jeg jobsøgende som dig, både personligt med at skrive CV og ansøgning, gennem online-kurser, som man selv kan sidde og arbejde med, og igennem forløb, der skaber varige forandringer i arbejdslivet. Derudover er jeg certificeret i Talenttest TT38, der er et fantastisk værktøj til personlig indsigt og indsigt i sine talenter og det, man er god til. Før vi går i gang, er der lidt grundlæggende viden, som du skal have kendskab til for at forstå, hvorfor det er vigtigt, at vi tænker anderledes i vores jobsøgning. Helt fundamentalt er det, at du forstår, at jobsøgningsbranchen har ændret sig, på samme måde som alle andre brancher ændrer sig. Det vil sige, at der er sket en ændring i måden modtageren ønsker at modtage materialer, der er kommet andre krav til læsbarhed og overskuelighed, og så er jobsøgningsprocessen generelt under udvikling. En af de mest markante ændringer er, at CV'et har overhalet ansøgningen i værdi. Hvor ansøgningen tidligere var det vigtigste dokument, og CV'et blev betragtet som et bilag, så er det i dag sådan, at mere end 80% af vores modtagere læser CV'et, før de læser ansøgningen. Det betyder, at det faktisk er sådan, at kun 50% læser din ansøgning. Hvis dit CV ikke fanger deres opmærksomhed, så er der altså 50%, der slet ikke læser din ansøgning. Ifølge undersøgelser foretaget af konsulenthuset Ballisager, så mente 17% i 2013, at CV'et var vigtigt, og i 2023 var tallet steget til 23%. Årsagen til denne her ændring skal findes i, at vi lever i en anden tid. En tid, hvor vi alle har travlt. Vores attention span er i dag mindre end en guldfisk, så der skal altså meget til at fange og fastholde vores opmærksomhed. Og det gælder altså også for dem, der sidder på den anden side af bordet og skal vurdere, om du er en egnet kandidat. Derfor kan et godt CV, der giver et hurtigt overblik og en klar struktur, være afgørende for, at du havner i ja-tak-bunken og bliver inviteret til jobsamtale. Mit tip til dig, når du skal skrive dine jobsøgningsmaterialer, er at gøre som din modtager. Start altid med dit CV. Fordi det handler jo i sidste ende om, at du skal inviteres til jobsamtale, så du kan vise, at du er den rette kandidat til stillingen. Derfor handler det her webinar om de 3 ting, du skal arbejde med for at skabe det perfekte match til stillingen. Men før vi går helt i gang, så er der lige et ord, jeg gerne vil have dig til at huske. Skriv det gerne ned på en lap papir og have det foran dig, når du arbejder. Ordet er relevans. Hvis det eneste, du husker fra det her webinar i dag, er ordet relevans, så er det også helt fint. Jeg vil nemlig gerne indprinte hos dig, at alt, hvad du skal have med i din ansøgning og dit CV, skal være relevant for din modtager. Kommer der for mange irrelevante oplysninger med, sidehistorier eller fyld,
så risikerer du nemlig, at din modtager misser noget af det, der faktisk er vigtigt. Så husk hele tiden at vurdere dit indhold. Er det, du skriver, relevant? Med det på plads, så er jeg klar til at introducere dig til min kompetencematch-metode. Kompetencematch-metoden er en metode, jeg har udviklet igennem de sidste 3-4 år, og den er fundamentet for de 3 ting, du skal arbejde med for at skabe det perfekte match til den stilling, du søger. Det handler om, at du skal skabe en struktur, der er modtagerorienteret. Du skal skabe et match mellem dig og virksomheden, altså et kompetencematch, og så skal der være fokus på dit layout. Og målet er selvfølgelig at give din modtager en forståelse for, at du er den rette til stillingen, og give dem lyst til at invitere dig til jobsamtale. Så lad os tage et kig på de 3 ting, du skal arbejde med for at skabe det perfekte match til stillingen. Det første, vi skal se på, det er strukturen i dit CV. For som jeg sagde tidligere, så vil jeg til enhver tid anbefale, at du starter med dit CV, så det gør vi også her. Det handler om, at vi skal levere det vigtigste først, og vi skal gøre det så overskueligt og let for modtageren at aflæse din værdi. Det kan det klassiske omvendt kronologiske CV ikke klare. Derfor er det første, du skal have styr på i forhold til kompetencematch-metoden, din struktur. Du skal nemlig fremover arbejde med et kompetencematch-CV, der netop er gearet til den måde, din modtager gerne vil have oplysningerne serveret på. Det handler om at imødekomme din modtagers behov, få dem til at sænke skulderen og føle sig rolig i, at du har lige præcis det, der skal til. Den optimale struktur på dit CV gør det hurtigere og lettere for din modtager at se din værdi. Pointen er, at din modtager hurtigt og let skal kunne se din værdi, så de får nemmere ved at træffe et valg om hvorvidt du er den rette kandidat til stillingen. Og når 80% vælger at læse CV'et før de læser ansøgningen, så er CV'et ofte det allerførste indtryk, de får af dig. Derfor anbefaler jeg, at du starter med dit CV, og du starter med en forside, som netop kan fremhæve din værdi. Din forside i dit nye CV skal indeholde en profiltekst. Profilteksten er den, du bruger til at præsentere dig selv med. 51% af arbejdsgiverne vil gerne have, at du brænder igennem med din motivation i profilteksten. Og faktisk er det sådan, at 76% vælger aktivt at læse profilteksten, når de modtager et CV og en ansøgning. Det næste, du skal arbejde med på din forside, er kompetencematchet. Grunden til, at jeg vælger at arbejde med kompetencematch, er, at mere end 37% af modtagerne gerne vil have konkrete kompetencebeskrivelser i sit CV, og de vil gerne have det leveret så hurtigt som muligt. Derfor er kompetencematchet et bærende element på din nye forside. Et profilbillede er også næsten uundgåeligt. 88% foretrækker, at der er et billede på dit CV. Hvis du står i en situation med en arbejdsgiver, der frabærer sig at få billede på sit CV, jamen så skal du selvfølgelig undlade at have det med. Det sidste, og ikke mindst vigtige, som også skal være på din forside, det er dine kontaktoplysninger. Gør det let for dine modtagere at få fat i dig. Gør dine kontaktoplysninger tydelige, sådan så de ikke er i tvivl om, hvordan de rækker ud til dig. Samlet set vil du, når du bruger den her metode, som jeg anbefaler, stå med et CV på mellem 3 og 4 sider, afhængig af, hvor meget erfaring du har. Dit nye CV kommer til at bestå af en forside, 1-2 sider med relevant erhvervserfaring, 1 side med uddannelse, kurser og andre øvrige oplysninger, som også er relevant for din modtager, men som ikke skal stå på din forside. Hvis du lige nu sidder og tænker, er det ikke en lille smule langt? Så er mit svar nej. Det er klart, at hvis du er nyuddannet, og du ikke har noget at skrive ind i dit CV, så skal det forkortes. Men har du allerede været på arbejdsmarkedet i længere tid, så er et CV på både 3 og 4 sider helt normalt. Pointen er, at din forside giver dig selvfølgelig en ekstra side på dit CV. Men det er også lige præcis den, der kan være med til at vise din modtager hurtigt og let, at du har det, der skal til for at bestride stillingen. Og det giver dem altså lyst til at læse videre i dit CV, og det giver dem også lyst til at læse din ansøgning. Og det er netop her, det her kompetencematch kommer ind, som er det, vi skal til at tale om lige om et øjeblik. For det næste, vi skal se på,
det er kompetencematchet i dit nye CV, og vi skal se på, hvordan du faktisk kan bruge det i din ansøgning også, så du ikke står helt på bar bund. For at skabe et kompetencematch skal du have styr på 3 ting. Du skal kende dig selv og dine kompetencer. Du skal kunne spotte, hvad der er det vigtigste i forhold til virksomheden, hvad det er for nogle behov, de har i forhold til deres nye medarbejdere. Det handler altså om de vigtigste krav, kompetencekrav, og du skal være realistisk i forhold til de stillinger, som du søger. Når jeg siger, at du skal kende dig selv, så mener jeg, at du skal vide, hvad det er, du er dygtig til og har talent for. Altså hvad der er dine stærkeste kompetencer. I den forbindelse skal du altså også være bevidst om, hvilke resultater du har opnået, som kan bruges i forbindelse med en ny stilling, og hvilke forandringer du har skabt eller medvirket til. Når du kender dig selv og dine kompetencer, har du et godt grundlag for at vurdere, om stillingen du vælger at søge er realistisk. Det næste du skal er, at du skal kunne spotte virksomhedens kompetencekrav. Meget af det virksomheden efterspørger er en ønskeliste. Det er kompetencer, virksomheden ønsker, deres nye medarbejdere besidder. Og nej, du skal ikke opfylde dem alle sammen. Når det så er sagt, så er der selvfølgelig nogle ufravigelige krav, og det er din opgave at spotte dem. I et jobopslag er der typisk 3-5 temaer kompetencekrav, som virksomheden forventer, at du har erfaring med. Det er vigtigt, når du udarbejder dit kompetencematch på forsiden, at det er lige præcis at de her kompetencekrav, du taler ind i, fordi det er det, der er relevant for din modtager. Du skal altså tale ind i kompetencekravene og imødekomme deres behov ved at fremhæve de kompetencer, erfaringer og resultater, du selv har. Det sidste punkt i forhold til at få succes med kompetencematch og jobsøgning generelt, er, at du skal være realistisk. Når du har styr på dine egne kompetencer og styrker, og du kender til kompetencekrav til stillingen, så har du nemlig mulighed for at vurdere og spørge dig selv, hvor realistisk det er, at du kommer i betragtning til stillingen, og eventuelt om stillingen kan tilfredsstille dine arbejdsbehov. Husk igen, at du ikke skal kunne alt, men du skal helst kunne løse grundopgaven i stillingen og kunne besvare deres kompetencekrav. Ved at bruge denne her kompetencematch-metode, ved at bruge det her kompetencematch på din forside, så sikrer du altså, at du fanger virksomhedens opmærksomhed, fordi du taler direkte ind i det, virksomheden efterspørger hjælp til, og du gør det allerede på første side fra første linje. I dit kompetencematch skal du være opmærksom på, at du beskriver dine kompetencer som noget, du har, og noget, du har opnået erfaring med, og du understøtter gerne med resultater og erfaringer, du har skabt, som kan være relevant i forhold til lige præcis den stilling, du søger. Helt lavpraktisk anbefaler jeg, at du arbejder med 3-5 kompetencematches, og jeg anbefaler altid, at den sidste handler om samarbejde, netværk eller din evne til at skabe relationer. Det er nemlig noget, de fleste virksomheder efterspørger, og det giver dig også mulighed for at sætte lidt ord på dig som person. Men husk, at alt hvad du skriver ind, også i dit kompetencematch, skal være relevant for din modtager. Det skal være relevant for din modtager at læse om dine kompetencer. Når du har lavet dit kompetencematch, skal du selvfølgelig også sørge for, at resten af dit CV er relevant for din modtager. Og her er kodeordet også, ja, du gætter det nok, relevans. Det kan nemlig sagtens være, at du har oparbejdet 80 kompetencer og løst 117 opgaver i din tidligere stilling. Men det er næppe det hele, der er relevant for den stilling, du vil søge nu. Derfor skal du være selektiv med de oplysninger, du giver din modtager. Det skal være relevant. Er det ikke relevant, så skal du skære det fra. Det er bare støj, og du risikerer, at din modtager overser pointer, der er meget mere væsentlige for stillingen. Det var, hvad jeg havde omkring kompetencematch i forhold til CV'et, men jeg er ikke helt færdig. For du bliver belønnet med en bonus, når du arbejder med dit CV som det første ud fra kompetencematch-metoden. Din ansøgning bliver nemlig også lettere at lave. Jep, det er faktisk det, jeg siger. Når du normalt starter med at skrive en ansøgning, starter du blankt ud. Og det betyder, at du først her skal gøre dig en masse overvejelser om, hvordan du kommer i mål. Uanset hvad, så er det ikke de bedste forudsætninger, du giver dig selv for at skabe en motiveret ansøgning, der rammer din modtager. Jeg anbefaler, at du altid først laver dit CV til stilling, og først derefter går i gang med din ansøgning. Og det er der 3 grunde til, faktisk. Når du arbejder med dit kompetencematch i dit CV, har du nemlig gennemtænkt, hvilke dele af dine kompetencer, resultater og erfaringer, der passer til stillingen.
Du har også fundet frem til virksomhedens vigtigste kompetencekrav, og måske har du endda haft en samtale med virksomheden, der har givet dig flere nyttige informationer. Det gør dig altså meget bedre klædt på til at lave en ansøgning, der taler ind i modtagerens behov og udfolder, hvordan du kan bidrage som ny medarbejder til løsningen eller opfyldelsen af deres vigtigste kompetencekrav. Fordi det er netop det vigtigste kompetencekrav, du skal tale ind i og udfolde i din ansøgning. Mit bedste tip til at skrive en god ansøgning er, at du holder et fokus. Alt for mange tror, at man skal besvare alt, hvad virksomheden efterspørger i jobopslaget. Det skal du ikke. Hold dig i stedet til at besvare, hvordan du kan hjælpe dem med deres vigtigste kompetencekrav, ved at udfolde, eksemplificere og komme med forslag til, hvordan du rent faktisk kan bidrage til en løsning af deres aktuelle udfordring. Fokuser på det, der er deres største pain, det de har allermest behov for hjælp til. Kan det overlappe, så du samtidig beskriver flere kompetencer, du kan bringe i spil for at hjælpe dem? Ja, det kan det godt. Men pas nu på, at du ikke kommer til at brede dig for meget ud. Hvis du strækker dig for tyndt ud over ansøgningen, kan du fremstå, som om du kan det hele, og det kan faktisk få dem til at tvivle på, at du faktisk kan det, de har allermest brug for hjælp til. Så hold det simpelt. Less is more. Hold et hovedfokus og supplér med yderligere kompetenceområder i bulletform. Fokuser på, hvorfor det motiverer dig at hjælpe med at løse lige præcis den her udfordring hos dem, og på hvordan dine kompetencer kan bringes i spil. Når du gør det, så rammer du din modtager på en helt anden måde, end hvis du forsøger at besvare alt i jobopslaget. Din ansøgning bliver mere fokuseret, den kommer til at fremstå roligere og mere overskuelig, og der er ingen tvivl om, at din modtager vil kunne se, at du har lige præcis det, der skal til, for at kunne bestride den her stilling. Det tredje og sidste fokusområde, som vi skal kigge nærmere på, er dit layout. Du skal give dem en lækker pakke. Sagen er nemlig det, at vi spiser med øjnene, og det gælder altså også, når det kommer til CV og ansøgning. Derfor er det vigtigt, at dit CV og din ansøgning udstråler, at du har styr på det. Der er 3 grunde til, at du skal arbejde med dit CV og din ansøgning i forhold til layout. Den første grund er, at vi sådan helt per natur tiltrækkes af det, der ser flot ud. Derudover så gør et godt layout dine materialer lettere at overskue og lettere at læse. Sidst men ikke mindst giver et godt layout en tryghed hos din modtager omkring din faglighed. Når du leverer jobsøgningsmaterialer, der layoutmæssigt er i orden, så skaber det en tillid hos din modtager om, at du også har styr på din faglighed og dine kompetencer. Her har jeg taget et par eksempler med på, hvordan et CV kan se ud på forskellige måder. Prøv at fornemme forskellen på de her 2 CV-forsider. Prøv nu at forestille dig, at du sidder i den anden ende og modtager jobansøgninger. Du er nået dertil, hvor du skal udvælge den sidste kandidat, og du sidder nu med de her 2 CV'er og 2 lige stærke kandidater. De har begge 2 de rigtige kompetencer, den relevante erfaring og den rette baggrund. Men den ene CV ser sådan her ud, mens den andens ser sådan her ud. Hvilket CV er mest overskueligt? Hvilket CV giver det bedste indtryk? Hvilken kandidat vil du invitere til jobsamtale? For at summere op, så skal du altså arbejde med dine materialer. Dit CV og din ansøgning skal være i orden, når du søger en ny stilling. Og det handler altså om, at du skal skabe den rette struktur og opbygning. Du skal formidle dine kompetencer på en rigtig måde, og du skal gøre dine materialer visuelt appellerende. Det lyder jo simpelt, men sandheden er også, at jeg oplever, at det er noget, som rigtig mange har svært ved, og måske har du det lidt på samme måde. Så hvordan er det så egentlig, man gør helt lavpraktisk? Det spørgsmål får jeg rigtig tit, og derfor har jeg lavet en træning, der hjælper dig med trin for trin at skabe og skrive dit nye CV og din nye ansøgning. Jeg kalder træningen for samtalegeneratoren, fordi den har til formål at hjælpe dig med at skabe målrettede jobsøgningsmaterialer, der kan generere samtaleinvitationer, så du kan lande dit nye job. I samtalegeneratoren har jeg samlet al min viden, så du lærer, hvordan du trin for trin skaber og skriver jobsøgningsmaterialer, der rammer dine modtagere og øger din chance for at komme til jobsamtale. Jeg har altså gjort det nemt for dig at komme videre herfra i din jobsøgning. Med samtalegeneratoren, der får du et 100% online baseret kursus,
som er serveret i letfordøjelige videoer, der skridt for skridt tager dig igennem processen med at skabe og skrive CV og ansøgning, der virker. I træningen der får du en grundig gennemgang af min kompetencematchmetode. Du får hjælp til at finde ind og blive skarp på dine egne kompetencer, og du lærer selvfølgelig også, hvordan du aflæser jobopslaget og spotter kompetencekrav, som du skal bruge til at skabe kompetencematch. Samtidig så får du adgang til mit skabelonbibliotek med en introduktion til skabelonerne, der er sat op allerede med et guidende indhold, så det passer til kompetencematchmetoden, og så du let kan komme i gang med at skabe dine nye jobsøgningsmaterialer. Træningen Samtalegeneratoren er til dig, der gerne vil videre i din jobsøgning, og som vil videre med jobsøgningsmaterialer, der rent faktisk virker. Det er også til dig, der lige er blevet ledig, og som gerne vil godt fra start. Og den er især til dig, der har været ledig længe og er nået til den erkendelse, at der skal ske noget andet, fordi det du gør lige nu, det virker ikke. Kompetencematchmetoden er en gennemtestet metode, som jeg har brugt i flere år nu, og det er den metode, jeg bruger, når jeg til daglig hjælper jobsøgende gennem min jobfokuserede forløb, og når jeg skriver CV og ansøgning for jobsøgende som dig. Det er altså en metode, der allerede er benyttet af rigtig mange jobsøgende med succes, og som kan benyttes i stort set alle brancher, uanset om du er nyuddannet eller gammel i går. Fokus i denne her træning ligger på at fange din modtagers opmærksomhed gennem det perfekte match. Og hvor lækkert ville det ikke lige være, hvis du kunne komme hurtigere i mål og lande dit nye job.